Er man i den lykkelige situation at have nok, så skylder man sin gode skæbne og hjælper andre. Sådan skal tobaksfabrikant Heinrich Hirschsprung have udtrykt sig om sin generøsitet og støtte til kunstnere i sin samtid. Dette er familien Hirschsprung. De slapper af på verandaen i sommerboligen ved Svanemøllen. Heinrich Hirschsprung står omgivet af sine fire sønner. Han kigger i en skitsebog sammen med sønnen Oscar. Ved bordet sidder den ældste søn Robert og læser avis. De to yngste sønner, Ivar og Ove, læner sig op ad gelændet. De kigger efter noget nede i haven. Ved bordet til højre sidder Pauline Hirschsprung og hækler. Ved siden af hende sidder datteren Ellen. Hun kigger ud på maleren, som hun kender godt. Maleriet er nemlig malet af kunstneren og skagensmaleren P.S. Krøyer. Det er ikke tilfældigt. Krøyer er en nær ven af familien, og Heine Hirschsprung støtter ham økonomisk gennem størstedelen af hans karriere. Tobaksfabrikant Heine Hirschsprung nyder en cigar. Sådan kan han lide at sidde og se på sine og hustruen Paulines mange kunstværker. I gulvet er afbildet en tobaksplante. Her begynder historien om den hirschsprungske samling. Man kan stadig genkende elementer af facaden fra den tobaksbutik, som Heinrich og storebroren Bernhard Hirschsprung åbner i Østergade 6. Nogle år forinden har de overtaget deres fars firma, der bestod af en lille butik og en fabrik med 7 ansatte. Brødrene har bygget en ny fabrik i Tordenskjoldsgade. Det er den næststørste tobaksfabrik i København med omkring 200 ansatte. Og med et lille lån i Pauline Hirschsprungs formue, som hun har arvet fra sine afdøde forældre, har brødrene kunnet åbne denne nye og moderne butik. På den mosaiske kirkegård i Møllegade står der en gravsten til minder om brødrene Hirschsprungs forældre, Abraham Markus og Petria Hirschsprung. Faren er kommet til København fra Tyskland i begyndelsen af 1800-tallet. Han er fra et ortodokst jødisk miljø, men i København er integrationsprocessen godt i gang i de jødiske kredse og familier. Familiens børn har ikke jødiske navne, som Heinrich og Bernhards navne vidner om. Faren lærer sig tobaksfaget og åbner sin egen butik i Hotel D'Angleterres kælder på hjørnet af Østergade og Kongens Nytorv i 1826. Her kommer fra midten af 1800-tallet en særlig hirschsprungskreds af kunstnere og folk fra det bedre borgerskab for at hente deres tobak og udveksle dagens nyheder. Det nygifte par Pauline og Heine Hirschsprung flytter ind på første sal på hjørnet af Højbro Plads. Det er en fornem ejendom med udsigt til Christiansborg, men det er også et hus med særlige beboere og forbindelser til byens kunst og kultur. På anden sal bor familien Melchior. I deres hjem kommer kunstneren Carl Bloch og digteren H.C. Andersen, og den hirschsprungske familie deltager også i selskabelighederne. På tredje sal bor redaktør Karl Plov. Her kommer en af tidens store kunstnere, Frederik Vermeeren. Han bliver med årene en af familien Hirschsprungs nærmeste venner. Heinrich Hirschsprung har stor respekt for familiens kunstsyn, viden og vurderinger. Og gennem ham får familien kontakt til de yngre kunstnere. Dette er Heinrich Hirschsprungs notesbøger. Her gør han optegnelser over sine kunstkøb, og i dag er de hovedkilden til viden om den hirschsprungske samlings vækst og udvikling. Det første kunstkøb er dateret til 1866 og formentlig anskaffet med det formål at udsmykke hjemmet på Højbro Plads. Det er malet af Julius Exner og et forstudie til et større maleri. Grundstenen er nu lagt til en samling, der de næste år vokser. I begyndelsen køber Heine Hirschsprung primært samtidskunst, men han begynder også at samle på guldalderkunst med værker af blandt andre C.V. Eggersberg og Johan Thomas Lundby. Notesbøgerne er et vidnesbyrd om, at han ret hurtigt opfatter sig selv som kunstsamler,
og med en profession som forretningsmand er det naturligt at holde styr på køb og salg af samlingens værker. Heinrich Hirschsprung opdager det unge talent P.S. Krøyer gennem familiens gode ven Frederik Vermeeren. Han er professor på Det Kongelige Danske Kunstakademi, og en af hans elever er Krøyer. Familien køber flere værker af Krøyer, og han bliver en fast gæst i hjemmet på Højbro Plads sammen med andre unge kunstnere. Heinrich Hirschsprung støtter også flere kunstnere på deres studierejser til blandt andet Italien og Frankrig, og tit sendes der en god kasse cigar samme vej. Krøyer afslutter således et brev fra Paris med ordene: "Og tusind tak for kassen. Vi svælger i dens indhold." Krøyer og familien Hirschsprung skriver breve til hinanden gennem hele livet. Disse brevkorrespondancer er i dag bevaret i museets brevarkiv. I begyndelsen af 1870'erne udlåner Heinrich Hirschsprung flere værker til udstillinger i København, og sådan bliver han også offentligt anerkendt som en seriøs samler i en tid, hvor flere store kunstsamlinger grundlægges. Det kulminerer i 1888, hvor samlingen vises på Charlottenborg med over 300 værker. Som noget helt nyt og moderne er værkerne hængt op i kronologisk rækkefølge og med hver enkelt kunstners værker samlet. En måned før udstillingen erhverver Heinrich Hirschsprung sit første maleri af kunstneren Wilhelm Hammershøi. Hammershøi er 24 år gammel, og hans værker virker meget usædvanlige på både publikum og kritikere med deres næsten monokrome farver og tomme rum. I dag har museet en af verdens største samlinger af Hammershøis værker. En anden ung kunstner, der er med på udstillingen, er Anna Anker. Heinrich Hirschsprung har købt en pastel. En gammel teknik, som Anna Anker har genoptaget som en af de første danske kunstnere, før den igen bliver populær op gennem 1880'erne. Hirschsprung-parets ældste søn Robert deler farens interesse for kunst og hjælper til med at forberede udstillingen. Men et år efter dør han, 24 år gammel af tuberkulose. Et hårdt slag for familien. Der hænger kunstværker overalt i familiens nye hjem i Bredgade. Det har været nødvendigt at flytte til en større lejlighed for at få plads til den voksende samling. Forfatteren Svend Leopold, som er gode venner med sønnen Åge Hirschsprung, beskriver hjemmet. "Der traf jeg i en lang årrække næsten alle betydelige kunstnere. Lige fra Krøyer, Michael og Anna Anker, Sartmann og Julius Poulsen. Konversationen var altid levende og livlig, mens lys strålede ud i alle de skønne prismekroner. Det Hirschsprungske hjem var vist det skønneste i København. Alle de malerier, der nu hænger ude i Hirschsprung Museum, hang dengang rundt i de høje værelser med de smukke stuklofter, fra loft til gulv. Og når huset var fyldt med gæster, var der noget ualmindeligt, ligefrem festligt strålende over dette rige hjem, der ikke lignede noget andet." Ideen om at overdrage samlingen til offentligheden opstår efter udstillingen på Charlottenborg i 1888. Samlingen har nu en væsentlig kunsthistorisk kvalitet, der rækker ud over en privatmands eje. Da tobaksfabrikken omdannes til et aktieselskab i 1899, trækker Heinrich Hirschsprung sig tilbage fra forretningen for at hellige sig sit mål om at gøre kunstsamlingen til et kunstmuseum. Værker bliver købt og andre solgt for at styrke samlingens indhold. Et gavebrev bliver i 1902 overdraget til staten og Københavns Kommune. For Pauline og Heinrich Hirschsprung vil give samlingen til det land og den by, hvor de er født og opvokset. I det underskrevne gavebrev sætter samlerparet dog to vigtige betingelser for gaven. Der skal bygges en selvstændig bygning til samlingen, og den skal til alle tider have sin plads på Københavns grund og må ikke forbindes med eller indgå i nogen anden samling. Den skal for altid forblive et selvstændigt og udeleligt hele. Det er en gave, som giver anledning til diskussion,
og det tager flere år, før aftalen falder på plads. Byggeriet af museet går i gang. Også her er Hirschsprung i dialog med Krøyer om selve bygningen, der tegnes arkitekt H.B. Storck. Heinrich Hirschsprung oplever aldrig selv det færdige museum. Han dør den 8. november 1908. Det er som at træde ind i et samlet kunstværk. Mosaikgulvet, loftsudsmykningen, designet af kunstneren Joachim Skovgaard. Malerierne hænger tæt fra panel til loft, fra rum til rum. Kunstnernes møbler, paletter og malerkasser er placeret mellem værkerne. Museets første direktør, Emil Hannover, indretter museet i tråd med Heinrich Hirschsprungs idé om en intim ramme om værkerne. Den skal skabe en hjemlig atmosfære, som minder om, hvordan samlingen har taget sig ud i familiens hjem. Samlingen rummer mere end 100 års dansk kunst fra hele 1800-tallet og starten af 1900-tallet. Der kan ses to overordnede hovedspor i samlingen. Det ene spor tager udgangspunkt i landskabs- og friluftsmalerier fra guldalderens kunstnere frem til skagensmalerne. I Johan Thomas Lundbys maleri aner man landets historiske rødder indlejret i landskabet i form af gravhøjen under den blå himmel. Hos P.S. Krøyer bader børnene i den frie luft på Skagens Sønderstrand, imens de lokale fiskerbåde er trukket i land. Det andet spor er et sjæleligt spor, repræsenteret af de mere romantiske malere fra begyndelsen af 1800-tallet frem til de symbolistiske malere i slutningen af århundredet. Himlens rødmende aftentoner skaber en romantisk stemning i Anton Melbys Tyste Havnemotiv, hvor man kan drømme sig væk til fjerne himmelstrøg. Mens mælkebøtterne i Den blinde kvindes hænder i Ejnar Nielsens maleri symboliserer livets cyklus. Hun holder den afblomstrede plante, der med et pust vil sprede sine frø og skabe nyt liv. Museet erhverver stadig værker til samlingen, og det huser også et arkiv med mere end 25.000 breve, skrevet af Heinrich og Pauline Hirschsprung, samt tidens mange nationale og internationale kunstnere og kulturpersoner. I begyndelsen af juni 1909 modtager Pauline Hirschsprung en pakke fra Skagen. Det er en lille olieskitse, som Krøyer lavede den sommer, han arbejdede på det store familiebillede. Skitsen forestiller Pauline og Ellen i lampelyset skær. På bagsiden er der skrevet med lykønskninger til fødselsdagen og med tak for den gang og mange andre fra Søren Krøyer. Som tak skriver Pauline Hirschsprung til ham: "Kære elskværdige Krøyer, det var en meget kærkommen gave. Alle kære minder fra fortiden har en stor plads i mit hjerte." To år efter, den 8. juli 1911, åbner museet med deltagelse af Pauline Hirschsprung. I åbningstalen takker museets direktør, Emil Hannover, Pauline for hendes engagement i fuldførelsen af det nye museum. Særligt Joachim Skovgaards udsmykning var ikke blevet til noget uden hendes støtte.